Der er et billede af Jakob, når han står der. Er vi klar? Hvor skal vi hen? Vi kommer ikke til at sige ost eller cheese eller sådan noget andet. Varmer det med noget kaffe. Det er sådan lidt dejligt varmt vejr. Skal vi bare vise, hvordan man kører? For det er bicycles der. Så kører bussen. Første tur. Det er allerede super varmt. Klokken er 11 ish. Og vi skal ud på 100 km med 2700 højdemeter. Nej, 2200 højdemeter. Det er noget, der hedder Orient. Og det er rigtig fint dernede. Det er sådan en blanding her mellem noget lidt gammelt og noget, der er taget af nogle af de første stjernekrigsfilm. Det er varmt. Man kan lige plukke sin egen banan her, for eksempel. Så er vi i gang, Jakob. Ja, tak. Det er godt. Det er rigtig godt. Det er varmt. Det er rigtig varmt. Nu er vi kommet, Det er ikke bare varmt. Det er rigtig varmt. nu er vi kommet væk fra tunnelen. Det her det er den gamle vej over passet. Der er der bygget en tunnel. Der kommer ingen biler. Perfekt. Hola! Hola, ¿qué tal? Hola! Nedkørsel til Zakalopra. Vi skal bare hjemme. God morgen for dag 2. Vi rejste væk fra Alperne for at undgå regn. Nu drypper det lidt her. Det går nok. Dagens program. 2 stigninger. Den første her er 13 km. Og ja, bare jævn. Den anden den bliver lidt vildere, men kortere. Så skal vi ned til bugten Zakalopra. Vi kører tidligt, så vi har vejene for os selv. Zakalopra nedkørslen her er vanvittigt flot. Stig og Michael er fanget på en eller anden Mercedes. Hi, you're looking good. You're almost there. Så er vi kommet til, hvad hedder det her, Michael? Zakalopra. Før alle turisterne i dag. Det er fint nok. Vi nyder lige udsigten, inden vi skal helt ned.
Dag nummer 3. Vi skal ud til kysten. Jakob har lavet en fin rute. Ja. Det bliver godt. Og Min diætist har gjort underværker. Spis! Drik! Det var deres opskrift i går, det virker. det er en god dag. Det var en spurt, der ville noget. Skal det en kaffe, eller hvad? Ja da. Efter den første halve time. Altså, vi har ikke en cykellængde, vi ligger ved siden af hinanden. Nej. Nå ja, men det fjerner til, at de også skal fra. Ja, så står man lige. Ja, præcis. Ja. Vi har lige pause her, fordi Stig lige skal gennemgå regelbogen for cykling. Fordi Jakob sagde, nu vil jeg fandme ud af filmen, så jeg drejer lige skarpt ind her. Her skal jeg stå. Jeg filmer her, og jeg har haft til at køre udenom, mand. Det er fordi, der er sådan noget, der er ved at filme. Jeg var der på Sanchez-dynastiet. Det kan altså fandme snit med papaya. Ole Kronkærs Hidden Gem. Det skal jeg fandme lov for. Hold kæft, hvor er jeg flot. Der er en kæmpe kløft her. Ned til en eller anden by. Og vi har godt nok mødt 2 biler på hernede af. Og super lov asfalt. Men det er mega flot. Tag fat i den. Tag svingen perfekt. Skær hjørnet Apex ud. Fuld power. Okay. Hvad siger du til det? Nej, det er sgu ikke. Så kom solen, så blev det varmt. Men vi er også næsten færdige for i dag. Bare forbi, jeg filmer. Godmorgen og velkommen til sidste dag. Lige ned. Jakob har kørt i udbrud. Fuldstændig. Mallorca's vartegn. Seen of goats. Hello, Mr. Goat. Kom ind her. Nå, men vi er simpelthen allerede i gang med dag 4. Super dag. Det er lidt overskyet, så det er ikke sådan super varmt, men det er mega lækkert. Og ude smukt. Det er bare voldsomt kønt hernede. Jeg ved ikke, om vi skal ned og køre på den derovre. Jeg tror ikke, vi skal hernede.
Er det flot, eller hvad? Ja. Det er helt vanvittigt, og vi har kørt forbi mange af sådan nogle her bugte eller vige, eller hvad det hedder. Han er et tårn. Her er fint. Så hernede. Ellers tænker jeg over, at jeg ikke er. Sådan der. Vi er på tanken her noget, ikke? Hvor var det? Som en delfin. Det er den hvide messier. Nå, nyt tema. Nyt emne.